bare. 2. december. Troldemor var ked af det. Alle de andre ville holde jul, men hun turde ikke. Hun kunne ikke lave alle de svære ting, som de snakkede om. Og hvordan skulle hun få penge til at købe alle de varer, der skulle bruges, og gaverne? Hun ville blive nødt til at tage ind til byen med båden og tale med den skrækkelige sure trold, der altid drillede hende. Nej, det var så frygteligt besværligt alt sammen. Når man skulle ind til byen, måtte man sejle, og det var i sig selv meget ubehageligt. Først skulle man kalde på et bestemt måde, og det var ikke sikkert, at båden kom, selvom man brugte de helt rigtige ord. Det kom an på vind, vejr og storm, sagde den gamle sure trold, der styrede båden. Han kunne finde på at gemme sig og lade som om, at han ikke hørte, at der var nogen, der kaldte på ham. Når Troldemor kaldte, var han bare pisforsundet, og når hun hentede Troldefar, kom han frem lige med det samme og sagde, at det var fordi hun ikke havde brugt de rigtige ord. Og det havde hun slet ikke. Hun kunne ikke fordrage den båd. Den vippede så meget, så man fik kvalme. Og når man sejlede hjem, var man bange for, at alt det, man havde købt, skulle falde i vandet. Troldemor var sikker på, at den sure trold vippede båden med vilje bare for at drille hende. I år havde der været rigtig mange af de store grønne frøer, fordi det havde regnet næsten hele sommeren. Og hun havde syltet så mange, at der var mad nok til hele vinteren. Men skulle de nu til at holde jul, ville der gå kluder i alting, og så vidste man ikke, hvad man skulle gøre. Troldemor stirrede trist ud af vinduet. Hendes lange sorte hår faldt ned i øjnene, og de pæne lyserøde horn var helt dækket til. Men troldebørnene var henrygte. Prik, den ældste dreng, var vild af glæde. Jeg ønsker mig en PlayStation 2, erklærede han og slog vildt om sig med halen. Det får der aldrig. Far til at kæve, sagde Puk. Den ældste pige, som var Priks tvillingesøster. Nej, for han ved ikke, hvad det er. Og så skal vi også have et fjernsyn, råbte Pip, som var den ældste af det andet hold tvillinger. Hun var 5 minutter ældre end sin lillebror Brop. Det ved han heller ikke, hvad er, sagde Brop. Og mor er bange for alt, der er elektrisk, så det får vi aldrig lov til at få. Hvorfor skal vi altid være så gammeldags, pressede Brop. Vi kunne sagtens få det hele. Nede i Eventyrbrønden er der et som laver guldmønter hver gang vi skyder. Vi kan bare hente en hel masse af dem. De er ægte guld alle sammen. Haha, sagde Puk. Du har i hvert fald aldrig været nede i Eventyrbrønden, for det tør du nemlig ikke. Hun rakte tungen af Prik, og hendes lille trekantede ansigt flækkede i et stort grin. Prik så overlegen på hende. Jeg tør godt. Hvad, råbte alle troldungerne i kor. Og vi ned i brønden, hente pengene og skaffe os alle de julegaver, vi gerne vil have. De stirrede på ham med åben mund. Nej, sagde Puk. Det gør du ikke, og det giver mor dig aldrig lov til. Hvem siger, at jeg spørger om lov? Det gør det bare. Hen til kanten og hop ned til alle eventyrene, så skal du bare hejse en spand ned til mig og trække guldpenge og mig op igen. Prik lød som om det hele var så meget let. Puk stirrede på ham. Hun var blevet helt bleg. Det tør du ikke, hviskede hun. Det skal jeg vise dig. Prik satte næsen i sky og slog med halen. Hvis det skal være rigtig jul, skal man bruge mange penge.